Forberegningens efterskole var for blot 10 år siden et gammelt plejehjem. Men hvordan har forvandlingen fra plejehjem til efterskole været, og hvad var tankerne bag? I 2001 hører Niels Brunse, at det gamle plejehjem Gammel Mølle er truet af lukning. Niels har altid beundret udsigten og overvejet, hvad han kunne bruge den smukke grund til. Hans første tanke var et bofællesskab for multihandicappede, men indså hurtigt, at dette ville blive for omfattende. Næste tanke var en efterskole med elever med fysiske handicap. Han snakkede med sin kollega Michael om hans tanker. Niels og Michael havde mange af de samme tanker om, hvordan en efterskole skulle være. De fik meget opbakning fra indbyggerne i Horne, og da de holdt en stiftende generalforsamling, fik de lov at holde efterskolen. Den første årgang starter i august 2003. Forberegnings efterskole er i dag en skole, der giver plads til hinanden. Engagerede voksne møder elever på lige fod, og der bliver troet på det bedste i alle.